Har vi mennesker en sjæl? Og hvad sker der egentlig, når vi dør? Kan vi se ind i fremtiden? Og kan vores tanker helbrede os? De spørgsmål har hidtil handlet om religion og tro. Men et stigende antal videnskabsmænd forsker nu seriøst i disse områder. Og hvis deres teorier er rigtige, vil de fundamentalt ændre vores opfattelse af, hvem vi er. Vi bliver mere og mere stressede. Cirka 430.000 af os har alvorlige symptomer på stress hver dag. Og stress er yderst farlig for helbredet. Op imod en fjerdedel af hjertesygdommen skyldes stress. Og hele 1.400 danskere dør ligefrem af det hvert år. De fleste af os har svært ved at arbejde mindre. Men er der noget, vi selv kan gøre ved det? Vi er taget til et af verdens mest berømte universiteter, Harvard Medical School i USA. Fordi herinde er der nemlig en professor, som var en af de første i verden, der bragte videnskab og spiritualitet sammen. Stress is so pervasive in our worlds today, and it can affect our whole genetic picture. Herbert Benson er associate professor i medicin på Harvard Medical School, og han er grundlægger af Mind Body Instituttet. Han har længe studeret stressets indvirkning på helbredet. 60-90% of visits to doctors in the Western world are not due to a definable cause, but due to the actions of stress. Stress er et urinstinkt, hvor kroppen gør sig klar til kamp eller flugt, hvilket er meget smart, når man bliver angrebet af en løve. Det udløser stresshormoner, pulsen stiger, blodtilførslen til organerne hæmmes sammen med immunsystemet, og cellerne nedbrydes. Og hvis det varer for længe, bliver vi syge. High blood pressure, anxiety, depression, insomnia, infertility, rheumatoid arthritis. For 40 år siden studerede Herbert Benson meditative religiøse ritualer over hele verden. Og han opdagede til sin store overraskelse, at de alle havde to ting til fælles. One was a repetition. That repetition could be a word, a sound, a prayer, a phrase, or a repetitive movement. The second is when other thoughts came to mind, you disregard them and come back to the repetition. And in every single culture of humankind that had a written history, these two steps were there. It was almost scary for me. Wherever we looked, they were there. Herbert Benson opdagede, at når man praktiserede de to ting, ja, så skete der noget forunderligt med kroppen. A set of physiologic changes came about that were exactly opposite to the stress or fight or flight response. Det er en revolutionerende opdagelse, at kroppen har en modsat tilstand af stress. Decreased blood pressure, decreased heart rate, decreased rate of breathing, decreased metabolism. Herbert Benson kalder denne tilstand for kroppens afspændingstilstand. Den fremkommer ved både religiøse og ikke-religiøse meditationer. Men hvordan kan det påvirke vores krop så meget, at vi tømmer hjernen for tanker? Det satte Benson og hans team sig for at undersøge ved et banebrydende forsøg. I 2008 undersøgte de som de første i verden, om meditation kan påvirke vores gener. We measured the activity of or expression of all 50,000 genes. De sammenligner 3 grupper. En, der har mediteret i mange år, en gruppe, der kun har mediteret i 8 uger, og så en gruppe, der aldrig har mediteret. Og forskerne blev overraskede. Dem, der har mediteret i mange år, viser store forskelle i 2.200 gener. Gener, der reducerer stress, gener, der modvirker betændelser og gener, der modvirker ældning. Meditation er altså ikke hokus pokus, men påvirker direkte vores arvemasse. Any conceived of separation of mind and body was shown to be inaccurate. Endnu mere overraskende var det, at folk, der kun havde mediteret i 8 uger, udtrykte ændringer i hele 1.561 gener. Fundet er revolutionerende, for det viser, at vores tanker på yderst kort tid påvirker vores gener. We have the capacity to use our minds to check the very building blocks, the fundamental building blocks of our body, the RNA and the DNA.
Men kan det virkelig være rigtigt, at så kortvarig meditation kan føre til så store ændringer? Det skal et forsøg på en arbejdsplads i København belyse. Spørgsmålet er, om 10 minutters meditation hver dag i arbejdstiden kan have en målbar effekt på stressniveauet. Mindfulness, det giver os evnen til lige at træde et skridt tilbage fra vores normale reaktion, vores normale måde at se tingene på. Rasmus Hougaard underviser virksomheder i en ikke-religiøs meditationsform kaldet mindfulness. Jeg vil forvente, at de får en større glæde, mindre stress, større sociale eller bedre sociale relationer. Og større glæde og mindre stress er netop, hvad Maja trænger til. Hun har svært ved at få sit arbejdsliv og familieliv til at gå op i en højere enhed. Jeg har et barn på 1 år, som ikke sover særlig godt om natten, så jeg er generelt ikke udhvilet. Jeg sover alt for lidt. Maja er især frustreret over, at hun ikke føler, at hun har overskud til sin datter i hverdagen. Jeg lægger rigtig meget af min energi på arbejde, og når jeg så kommer hjem og hele det der ræs med at få hentet og aftensmad og spise og bade og sådan, ikke? Der ville det også være rart at kunne komme hjem og have energi til at være sammen med min datter, som jeg jo glæder mig til at være sammen med, i stedet for at være lidt sådan udslidt æblegrød der kl. 5, ikke? Maja er dog ikke optimistisk med hensyn til sine meditationsevner. Jeg er rigtig dårlig til at meditere. Jeg overvinde tankerne. 41 medarbejdere skal udfylde et skema, hvor de selv vurderer deres stressniveau. Vi vender tilbage til forsøget om 8 uger, når det er færdigt. Vil det ændre stressniveauet på arbejdspladsen, og vil Maja kunne mærke forskel? Så meditation ændrer vores krop og hjerne. Men er det også lige frem kan virke helbredende, når vi først er blevet syge, fandt lægen Jon Kabat-Zinn ud af. Han har udviklet en populær form for ikke-religiøs meditation, som også anvendes i vores forsøg, kaldet mindfulness. Stress actually can take years off our life. We've always known that, but now there's scientific evidence for it. Jon Kabat-Zinn har siden 70'erne som en del af sin forskning tilbudt tusindvis af patienter på hospitaler et meditationskursus som supplement til den medicinske behandling. En af de patientgrupper, han har haft stor succes med, er folk, der lider af psoriasis. Hudsygdommen, som viser sig med store udslæt på kroppen. We took people with moderate to severe psoriasis, and there's no cure for it, but there are treatments for it. En af de måder, man behandler psoriasis på, er med ultraviolet lys. I forsøget opdelte Jon Kabat-Zinn psoriasispatienterne i 2 grupper. Den ene gruppe fik kun lysterapi, og den anden gruppe fik lysterapi samtidig med, at de lyttede til mindfulness-meditation. And what we found was that the meditators' skin cleared 4 times as fast as the non-meditators. Det at fokusere deres tanker påvirkede altså direkte celledelingerne i huden. This mental phenomenon that has to do with paying attention on purpose in the present moment that is actually influencing your biology in ways that promote healing. I find that to be absolutely extraordinary. So much so I didn't believe it the first time we did it. I had to repeat the study to convince myself that it was really true. Og samme konklusion er Herbert Benson nået frem til. Den del af sygdom, der skyldes stress, kan fjernes med simple tankeøvelser. Virtually every disease has a component of stress. In some it's 100% like tension headache. In others it's 50%. And breathe slowly. På Bensons Institut behandler de derfor et hav af sygdomme med afspændingsmeditation. Som for eksempel Deirdre, der er ufrivillig barnløs. And for me it's manifested in not sleeping and stress. About 50% of our patients with infertility become pregnant. We have scientifically proven that mind can affect the body and should be added in revolutionary fashion to our fantastic drugs and our surgeries. De 8 uger er nu gået for deltagerne i meditationsforsøget. Har de kun 10 minutters meditation om dagen gjort nogen som helst målbar forskel? Jeg er vildt overrasket over, at der er sket så meget, og at det har så store positive konsekvenser så hurtigt. Maja er blevet meget mindre hidsig og bedre til at klare pressede situationer. Mindfulness har hjulpet på den måde, at jeg ikke er i min følelsesvold lige så meget, at jeg reagerer på en langt mere hensigtsfuld måde. Der er ingen tvivl om, at de sidste par måneder har været væsentligt mere afslappet herhjemme. Så er du blevet lettere snakken? Maja har helt sikkert været væsentligt gladere.
på det sidste, end hun har været tidligere. Generelt har jeg en følelse af, at jeg ikke er lige så stressbar. Og Maja er ikke den eneste. Så har vi jo så analyseret resultaterne, og de er faktisk meget positive. Ph.D.-studerende Christian Gaden Jensen fra Rigshospitalet har sammenlignet stressniveauet før og efter meditationsperioden for alle 41 deltagere i forsøget. Selvopfattet stress er faldet signifikant i gruppen, som har fået kurset, på trods af, at folk faktisk kun har brugt i gennemsnit 55 minutter om ugen. Til sammenligning viste en gruppe, der ikke havde mediteret, ingen signifikant forskel på stressniveauet. De 8 uger har været nok til, at der har sket sådan et stort skift i min væremåde og min tankemåde og i mit følelsesliv, som jeg tror er noget varigt. Vores sundhedssystem opfatter i dag kroppen som en maskine, der kun kan repareres med piller og operationer. Men vi indeholder også selv skjulte kræfter for helbredelse, der kan spare os for meget smerte og sygdom og samfundet for milliarder. Vi skal bare lære at bruge dem som supplement til den traditionelle medicin, mener forskerne. We have to teach our young people early in life the power of the mind. What human beings are capable of doing when they put aside all the doing and drop into being is mind-boggling. It's staggering.